Det handler om at blive klippet. Men det handler også om så meget andet her i barbershoppen. Det handler om at give en fed oplevelse. Der er god stemning. Der er altid mennesker, der sidder her. Kvaliteten af klipningerne er helt i top. Samtidig er det også en god og lækker wellnessbehandling. Vi har altså prøvet før, hvor de bare falder i søvn. Det er lidt et getaway place, altså et sted for mænd, hvor de kan ligesom gemme sig lidt fra den travle hverdag. Nej. En øl til jer to. Her i Carlsens Barbershop i Odense har man kæmpe succes med konceptet kun for mænd. Konceptet simpelthen er bare for at mændene skal have noget wellness, altså at mændene skal have lidt et tilflugtssted. Så det er en herresalon, hvor at, jamen, der bliver stillet en bajer, og snakken er lidt friere, ikke også? Fordi vi synes, at alle fortjener sådan en rigtig fed mandeoplevelse. En god øl eller en frisk lavet cocktail er en del af det, som kunderne får med her. Var der en god festen her? Fantastisk. Det handler om stil. Den maskuline stil. Det er skægolie, jeg lige kommer i og giver det noget fugt. Væggen er en blanding af Odense by Night og den britiske tv-serie Peaky Blinders. Jeg er meget inspireret af Peaky Blinders. Jeg synes, det er en mega fed stil. Mange siger, Martin ligner Tommy Shelby fra Peaky Blinders. Så det er jo bare helt perfekt. Værsgo. Han laver en fantastisk gin tonic, kan jeg fortælle. Jeg synes, kvinder de har så meget andet, ikke også? De har manikyr, pedikyr, neglelak, altså. Så mændene har meget, meget manglet et sted, de kan være i. Så føler man sig godt tilpas, og så åbner man måske mere op i de her en halv time, hvor man alligevel sidder i stolen, ikke også? Det er kraftedende snorlig. Vi har lidt at lege med stadig. Kommer vi lige lidt aftershave. Sviger lidt. Her handler en klipning også om oliebehandling af skægget. Så vågner de sgu igen. Og en dampning af ansigtet. Så nu kan kæresten kysse ham, når han kommer hjem. Og for de modige, også fjerning af hår. Det er aldrig den rigtig sjove del, jo. Det går rigtig ondt for resten. Og så er der altså det måske allervigtigste, ifølge både frisøren og kunderne. Man føler ikke, at man har haft den her lidt, man kan sige, måske fimsede tilgang, fordi man har netop været inde i en mandesalon. Det med at have et rum kun for mænd. Godt nytår. Jamen, så føler man sig stadigvæk som ja, undskyld udtryk, men en rigtig mand, når man går herfra. Så kan man mærke, at man lever igen.